Jeg læser IT-teknolog på KEA, og det er den internationale linje, så IT Technology. Og vores tredje semesterprojekt, som vi er herude ved, det er at bygge en drone helt fra starten af. Med alt, hvad det indebærer af software, hardware, kalibrering, få det hele sammen. Og det skulle ende ud med, at de skulle kunne gennemføre en forhindringsbane, som vi har lavet her i dag. Jeg synes, det er gået super fedt. De studerende har virkelig været på og virkelig kommet med en rigtig god gejst. It went well for me. I managed to fly through all three circles. It was a bit of struggle, but my drone managed it. Great. And it's really nice. Vi starter med et blankt stykke papir, og vi skal ende med en drone, der har de her krav. Det var med vægt, det var med størrelse. Hvordan kan vi gøre det? Og de har virkelig taget opgaven til sig. Det er super spændende. Det er jo på en eller anden måde en samling af al den teknologi, der har været opfundet i før i tiden, samlet i en meget lille pakke, som er med sensorer og computerkraft og få noget til at flyve. Det er virkelig udfordrende og også super spændende. This semester, everything connected together because I really like radio-controlled planes and drones. And I haven't been flying a drone before, so this was a great way to build one and be financed by KEA at the same time. Jeg håber, at de går herfra med den følelse, at de godt kan, at når de har et stykke blankt papir ude i en virksomhed, og chefen han siger, byg et skib, eller byg en drone, eller byg et eller andet, at de ikke bliver paniske, at de simpelthen ved, jamen, det her trin, jeg skal igennem, det er jo dem, som bliver eksperterne, når de kommer ud i en virksomhed. Og det ser sådan ud, at de har fået en lidt mere, hvad skal man sige, større selvtillid, at de godt kan tingene. En god landing er en landing, hvor du ikke dør af det. Så jeg crashede rimelig meget. Men jeg lettede da.